4, take 1. Jeg hedder Terence Mugisha, og jeg er 19 år gammel. I liv i Tømmergården Gern, og jeg har været i liv i 4 måneder. Og jeg laver tilbud og snakker med leverandører og snakker med kunder. Og altså, det er virkelig spændende. Der kommer en kunde ind ad døren og siger, jeg skal bruge det her og det her. Lige tester det ind. Giver tilbud til kunden. Der er jeg i topform. Det er mig. Det er helt perfekt. Det føles rigtig fedt at lave et tilbud til en kunde, hvor kunden siger, tak for det. Det tager vi. Det giver sådan lidt sådan sus i maven. Og den er hjemme. Det er fedt. Det kan godt være, at man har arbejdet 9 timer. Eller 8, eller hvad man nu har lavet hele dagen. Når man har betjent en kunde, og kunden er fuldt tilfreds, og det hele bare har kørt i en snor, så tænker man selv ikke over, hvor længe man har arbejdet. Når jeg stopper om morgenen nu, så tænker jeg, nu skal jeg på arbejde og sparke røv. Der er ikke en dag, der er ens. Eller 2 dage, der er ens, hedder det så. Jeg får rigtig meget ansvar, og det er rigtig fedt for mig at kunne få den frihed at sige, ved du hvad, nu jeg skal nok tage mig den her. Det skal du selv ikke tænke på. I got it. Det er fedt. Når man er på arbejde, så føler man sig helt klart en del af holdet. Udover at jeg har min ansvarsleder, som altid lige prikker til mig. Du, Terence, har du styr på det? Jeg har styr på det. Jamen, allerede efter 2 måneder ude i XL, der var jeg alene på Facebook for at se, hvordan det så ud. Der sagde jeg så til chefen, det så ikke godt ud. Jeg kunne godt mærke på ham, at han synes, jeg var lidt fræk og kunne tillade mig at sige, at det ikke så godt ud. Men det er jo fordi, at jeg er jo ung, og der skal være sådan sjov i det. Der skal være sådan, ej, hvor er det spændende, hvad er det her for noget, hvad laver han? Ej, nej, agtigt. Og det er jo, det er noget, jeg er god til. Det er Terence. Så jeg blander sådan lidt Terence i min hverdag, og så poster jeg på Facebook, og folk de elsker det. Så blev han så pludselig, Terence, det skal du blive ved med. High five for det. I fremtiden i hvert fald, der vil jeg gerne være min egen chef. Og jeg kan allerede mærke nu, igennem XL som elev, der føler jeg, at jeg har valgt den rigtige vej. Og til at starte med, der vidste jeg jo knap nok, hvad en hammer og søm var. Men altså, for allerede nu kan jeg mærke, wow, Terence, det er en rigtig retning. Det der med at tænke anderledes, det kan jeg godt finde ud af. Det er noget, jeg godt kan lide. Det er mig at tænke anderledes. Jamen, når der er den der connection mellem sælgeren og kunden, men så er det jo fedt. Så kan jo han komme ind, og så kan jeg råbe, hey, ikke? Har vi det godt? Vi har det umærket. Hvad kan jeg gøre for dig den her gang? Det er jo, altså, det er jo fedt, at det ikke er ligesom robotagtigt. Det er virkelig fedt.